Jeg er sangskriver, og jeg har skrevet, nogle sange, som jeg ikke troede, jeg kom til at skrive, og fået inputs fra nogle lærere, jeg tror aldrig troede, jeg kom til at have. Der sker en hel masse sociale ting, og så har man også mulighed for at trække sig tilbage og være sig selv og arbejde igen, hvis det er det, man har brug for. Så. Det her det er sådan den eneste form for civilisation, vi får at mærke herude. Det er Billund Lufthavn. Der kommer lige sådan et fly en gang i timen. Så bliver man lige mindet på, at der også findes en verden udenfor.